Vi starter lige med at varme håndledet lidt op. Ved skuldrene. Og den anden vej. Og armene bagop og ned over gulvet. Og ruller op. Og vi bliver op med armene. Tager fat omkring håndledet, trækker til siden. Og modsat. Igen. Kommer ned i knæene, kører rundt med under kroppen her. Og den anden vej rundt. Og vi løber sammen. Strækker ud. Og vi runder på langs rygsøjlen og svejer. Hænderne i hoften og salen fodled her. Stræk igen. Og modsat. Og vi samler benene. Hviler armene på knæene. Drejer de knæene rundt. Og den anden vej rundt. Og kommer op i fangen her. Drejer armene hver sin vej rundt. Og vi er klar med stepøvelser. Vi starter med at løbe på stedet. Og vi sætter os ned fra bænken. Folder hænderne. Lægger overkroppen bagud, og så kører vi fra side til side. Vi rejser os op, vender rundt, kommer ned og ligger i håndlæggene her. Nu skal vi så løfte et ben strakt bagop ad gangen. Løft. Løft.
Og vi lægger os ned på ryggen. Hænder under nakken. Både knæ mod loftet. Så dykker vi et ben ad gangen ned mod gulvet. Der. Og modsat. Vi kravler lige hen til bænken, sætter benene op. Så løfter vi sædet, løfter op og sænke. Løft, sænke. Kom op og stå. Og læg i håndlæggene her. Nu løfter vi et knæ op til panden. Det er. Kom op og stå. Så laver vi step op og ned. Og husk at skifte ben i gang imellem. Op. Sætter os med siden til, skal vi op og stå på den, ned på den anden side og tilbage igen. Og vi er klar. Så sætter vi lidt med ryggen til. Let spredte ben. Og så går vi ned i knæene og op igen. Ret ryg. Og så sætter vi os helt ned. Hænderne på, fingrene vender fremad her. Løfter lige sædet ud over. Og nu bøjer og strækker vi armene. Ned. Op. Ned.
Ja, vi kommer op og stå. Stiller os godt en halv meter fra bænken med ryggen til. Så løfter vi lige det ene ben op, hænderne i hoften. Så går vi lige ned og op i det andet knæ. Og vi bytter ben. Og vi er klar med andet. Ned. Ja, og vi kommer ned og ligger i håndlæggene igen. Og der er arm, bøj, stræk. Ja, og vi kommer op og stå på bænken. Nu skal vi så dyppe et ben bagud, lige ned og røre gulvet. Op igen. Nu. Ned. Op. Vi bakker ned, kommer ned og læg, gør klar til en planke, og vi kører. Ja, kravler lige her. Ja. Ruller det. Op. Strækker ned. Jeg vil overhovedet køre først til den ene side. Og til den anden side. Og tilbage. Hænderne bag nakken, og runder vi. Jeg runder sammen, og svejer. Og runder. Svejer. Vi tager fat omkring øret her, trækker hovedet til siden. Og modsat. Og vi strækker ud, løfter, sænker armene, og sidste gang. Så tager vi måtten. Bækken under armen. Og vi er klar til at gå ud.